At the moment, I work in this very exciting organization, the Roskilde Festival. We have a small office. We are 65 persons who works with the festival the year round. And in a couple of weeks, the organization explodes because then there will be 32,000 volunteers making this festival with 130,000 people for 1 week. So before I start about how I fire people, I will show you a little bit from how my organization works. Okay, so although it's a little strange for me, I will turn to Danish now. Løft har jeg arbejdet med i en del år forskellige steder. For mig at se, der er løft, det er jo frem for alt en metode, vi kan bruge til at arbejde med forandringer. Forandringer for individer og forandringer for grupper. Og hvis der er noget, som man efterspørger i de her år af HR-organisationer, så er det, at vi kan levere forandringer til forretningen. Så derfor så er løft en metode, som er meget velegnet, når man er HR-person, som jeg er. Der er en række simple teknikker, som er relativt nemme at applikere. I nogle organisationer, som bliver mere og mere komplekse, og som befinder sig i en verden, som også en omverden, som bliver mere og mere kompleks. Når man tænker på, hvordan løft oprindeligt er blevet udviklet, så er den jo blevet udviklet for at hjælpe nogle mennesker til at løse nogle situationer i deres liv, som var ekstremt komplekse, ved at tilføre dem nogle værktøjer, som var ekstremt simple, så det var til at overskue i den her meget, meget vanskelige situation. Sådan er det også at være leder i mange situationer, særligt når det gælder omkring mennesker og udvikling af organisationen. Samtidig så synes jeg, at løft har nogle værktøjer, som er rigtig, rigtig gode, når vi skal give hinanden feedback. Jeg ved ikke hvorfor, men min oplevelse er, at vi har som individer og som kultur fået sværere og sværere ved at give feedback til hinanden. Det er som om, at vi er blevet mere og mere pæne og flinke, og det er blevet sværere og sværere rent faktisk at sige, hvad man mener til hinanden. Og det synes jeg skaber en række konflikter, som kan løses relativt enkelt, hvis man bruger nogle af de teknikker, som der er i løft. Så det er det, jeg vil fortælle om, og jeg har taget sådan en række praktiske eksempler fra min egen hverdag som HR-chef og sige, men hvordan kan man bruge løft i sin hverdag? Det er meget, meget sjældent, at jeg har en decideret løsningsfokuseret coaching-samtale, hvor jeg ligesom er alle faserne med igennem. Man vil være i en normal en-til-en coaching-relation. Det er ikke det normale billede, det er ikke den måde, jeg normalt bruger løft på. Det er typisk at tage alle de gode spørgsmål, der er i løft, og håndplukke dem ind til den situation, jeg er i, og så bruge dem der. Jeg gør også det andet en gang imellem, typisk når jeg arbejder med ledere, hvad enten de er ansatte eller de er frivillige, som er faret vild i deres lederskab eller har nogle voldsomme udfordringer, så kan det godt være, at jeg arbejder sådan systematisk igennem en samtale fra A til Z. Men ellers så er det også meget at håndplukke alle de gode spørgsmål og bruge dem. Det første eksempel handler omkring strategiudvikling. Hvordan kan man bruge løft i forbindelse med strategiudvikling?
Ja, det synes jeg egentlig er relativt nemt, fordi løft handler jo, et af de allerførste spørgsmål, vi stiller i en løsningsfokuseret samtale, det er jo, hvad er din foretrukne fremtid, eller hvad er din perfekte fremtid, lidt afhængig af, hvordan man intonerer spørgsmålet. Og det er jo præcis det, som strategi handler om. Strategi handler om at sige, hvad er vores ønskede fremtid? Hvor er det, vi gerne vil hen som organisation? Og det betyder, at bruger man løftspørgsmålene til at få beskrevet den foretrukne fremtid, så kan man få nogle meget rige beskrivelser af, hvad det er, man ønsker sig. Jeg prøvede det i mit forrige job, hvor jeg var HR-kommunikationschef på Roskilde Universitet. Lige da jeg var blevet ansat, skulle jeg lave en præsentation for bestyrelsen på universitetet og rektoratet, altså den samlede øverste topledelse. Og jeg skulle fortælle dem lidt omkring, hvordan jeg havde tænkt mig at arbejde med HR. Så tænkte jeg gider simpelthen ikke at fortælle om løft. Jeg vil meget hellere lade dem prøve det. Og derfor så stillede jeg dem mirakelspørgsmålet, som de fleste af jer kender. Vi var på et konferencecenter nede ved Midtjylland, og jeg spurgte dem, og vi skulle være der i 2 dage. Jeg spurgte dem det spørgsmål. Lad os antage, at der i løbet af natten sker et mirakel, og alle de håb og drømme, I har på RUCs vegne, de bliver indfriet i løbet af natten. I ved det ikke, men når vi tager tilbage på RUC i morgen, vi skulle nemlig tilbage og holde et møde der, hvordan vil I så opdage, at miraklet er sket? Og så satte jeg dem sammen 2 og 2, bestyrelsesformand og rektor og prorektor osv. osv. Og så bad jeg dem reflektere over det i 10 minutter. Og jeg var naturligvis meget spændt. Det var min første præsentation for denne her gruppe. Og det væltede bare ud af dem. Det væltede ud af dem med beskrivelser af et meget, meget levende universitet, hvor det summede aktivitet, og hvor de studerende og underviserne interagerede og virkelig brugte stedet meget mere de fysiske rammer og alt muligt andet. Og det udløste simpelthen en justering af den strategi, de havde, fordi de fandt ud af, at det er jo egentlig ikke så meget selve sammensætningen af vores underviserstab og andre ting. Det er jo i langt højere grad de fysiske rammer, vi skal arbejde med. Og det var så noget, man arbejdede videre med igennem en årrække. Så det var sådan et eksempel på, hvordan et enkelt spørgsmål kan flytte et strategisk fokus i en organisation. Jeg skal lige se mit manus her. Det her med den foretrukne fremtid, det kan man også bruge til at afstemme forventninger. Og der, hvor det er aller vigtigst at afstemme forventninger, når man arbejder med HR, det er jo, når man ansætter folk. Hele ansættelsesprocessen skal jo helst være en lang forventningsafstemning. Og der bruger jeg også nogle af de løsningsfokuserede spørgsmål. For eksempel skulle vi ansætte for nogle år siden lederen af RUCs forskningsbibliotek, og der stillede jeg ham spørgsmålet: lad os antage, at du om 3 måneder sidder på vej hjem i din bil, og pludselig slår det dig, at det her med at skifte ned til RUCs forskningsbibliotek og blive chef der, det er den bedste beslutning, du nogensinde har truffet i dit liv. Det slår dig i den her bil. Kan du beskrive, hvad det er, der gør, at du lige præcis får den her erkendelse? Og kandidaten her, jeg stillede det samme spørgsmål til alle kandidater, men den kandidat, jeg tænker på, han legnede en hel masse ting op omkring hans tætte samarbejde med rektoratet, og det, han var blevet en del af RUCs ledelse, og hvor spændende det var, og hvor godt det passede i hans karriere. Problemet var bare, at det var slet ikke den rolle, han skulle have. Han skulle slet ikke være en del af RUCs ledelse, faktisk. Han skulle være leder af forskningsbiblioteket, og han skulle ikke sidde med i ledergruppen i RUC. Så det spørgsmål gjorde altså, at vi der kendte, at denne her person vil noget andet. Det er ikke det job, han efterspørger, det er ikke det job, han har lyst til, det er et andet job, og det er ikke det job, vi kan tilbyde ham. Så derfor så valgte vi naturligvis en anden kandidat.
Så de her meget åbne spørgsmål, hvor man får folk til at reflektere og fortælle, de kan en hel masse ting. Ja, mirakelspørgsmålet. Det bruger jeg også, når jeg taler med ledere, der kommer ind på mit kontor og er meget frustreret over deres medarbejdere og vil have dem fyret. Og her kommer så det med fyringen. Fordi mit første spørgsmål, det er, prøv en gang at høre her, inden vi skrider til fyring, så bliver jeg nødt til at fortælle dig, at jeg har oplevet adskillige gange mirakler ske, når vi begynder at tale med medarbejderne omkring, hvad problemet er. Det er de altid meget skeptiske overfor, og de vil egentlig helst bare have, at jeg som HR-chef lige lynhurtigt fikser det der, kalder medarbejderen ind, får afskedet vedkommende helst, så de afleverer nøglerne med det samme og er ude af døren, og så er problemet ligesom løst. Det får de aldrig lov til. Det kan man godt i Danmark. Det er sådan set ikke noget problem, man kan bare betale sig fra det. Men det får de ikke lov til af flere årsager. For det første så mener jeg, at det er grundlæggende helt etisk fuldstændig forkert at behandle mennesker på den måde. Og for det andet, så viser det sig også, at man kan lave nogle afskedelsesprocesser, hvor der opstår mirakler undervejs, og problemerne bliver løst helt uden, at man behøver at afskede. Så derfor så stiller jeg altid lederen spørgsmålet. Lad os nu antage, at der sker et mirakel med denne her medarbejder, du er så frustreret over. Og om en uge, når vi har talt med medarbejderne omkring det her, så begynder hun lige pludselig at ændre sin performance radikalt anderledes. Prøv en gang at beskrive for mig, hvordan du vil opdage, at den her medarbejder begynder at performe. Hvad vil det være? Hvad vil de små tegn være på, at den her medarbejder har lige pludselig ændret sin adfærd i hverdagen? Så fortæller lederen en hel masse ting, og jeg spørger ind, og jeg spørger mange gange, og kunne der være andre ting, eller hvad kunne der ellers være, og så videre, så får vi en lang liste. Den lange liste, den bruger vi til i første omgang at tage en samtale med medarbejderne omkring det her. Og hvis den samtale, det beder typisk lederen selv om at gøre, hvis den samtale ikke rigtig har noget resultat, så giver vi medarbejderne en skriftlig advarsel. Og i den skriftlige advarsel, der bruger jeg alle de her ting, så det liner vi op i den skriftlige advarsel. Fordi så har medarbejderen noget helt konkret feedback, som vedkommende så kan prøve at rette op på. Og der sker mirakler. Der sker mirakler. Jeg har adskillige eksempler på at se, men er det bare det, du vil have mig til? Det kunne du da bare have sagt. Det kan jeg da sagtens honorere. Og i løbet af en nat er der sket et mirakel, og performance den er helt anderledes. Forventningsafstemning, feedback, man ikke har fået givet osv. osv. Det er meget effektfuldt, det her. Desværre er det jo ikke altid, det lykkes. Nogle gange så må vi jo afskede. Vi havde en afskedelsessituation med en medarbejder på sekretariatet her for en måned siden, hvor vi havde været i det her igennem, og det ikke lykkedes. Det gode det er, at da vi sad og gennemførte selve afskedelsessamtalen, som jeg naturligvis altid deltager i, så endte det faktisk med, at medarbejderen sagde, tak fordi I har behandlet mig ordentligt i den her proces. Og det er ekstremt vigtigt, når folk skal søge videre ud på arbejdsmarkedet, at de føler, at de har fået en fair og ordentlig behandling. Så det kan man også opnå med det her. Jeg ved ikke, hvordan er det med tiden, Jesper? Et par minutter? Ja, jeg har et eksempel, og det vil jeg så bruge de sidste par minutter på. Fordi det her med individer og grupper, løft og grupper, man kan få så meget energi ud af grupper, når man arbejder med løft i grupper. Det bedste eksempel, jeg har lavet, det var, da jeg var HR-chef i Akademikernes A-kasse. Der lavede vi en dialogbaseret APV-proces. Vi droppede spørgeskemaerne og smed alt det der ud, og så talte vi bare om vores arbejdsmiljø i stedet for. Og vi havde et callcenter, notorisk kendt for dårligt arbejdsmiljø. Varmt, for lidt plads, støj, varme, alt var galt. Og jeg stillede dem spørgsmålet, hvilke små skridt kan jeg allerede tage i morgen selv, der kan forbedre jeres arbejdsmiljø? Og der blev helt stille i rummet. Et minuts tid, så begyndte der at komme. Så kom den første. Jeg har arbejdet et sted, hvor vi havde store grønne planter. Det dæmpede lyden helt vildt. En anden sagde, jeg har arbejdet et sted, hvor vi lagde gulvtæpper på gulvet. Det dæmpede lyden helt vildt. En tredje sagde, jeg ved, vi har nogle rockfonplader stående nede i kælderen, som vi ikke bruger. Dem kan vi hænge op. Og så videre, og så videre.
Alle sammen små, simple tiltag, som ikke kostede ret mange penge. Og det mest fantastiske, det var, jeg stod, efter vi havde lavet den her workshop, hvor vi havde den her liste af alle mulige små skridt, som kunne forbedre deres arbejdsmiljø, så stod jeg sammen med teamlederen og arbejdsmiljørepræsentanten, og en af dem kiggede på den anden og sagde, hey, skal vi ikke tage røven på dem, køre ud i aften, købe alt det der, indret hele callcenteret op, så når de kommer i morgen tidlig, så alle de her små skridt, vi har talt om, det er lavet. Og det gjorde de. Det var fuldstændig fantastisk. Deres kolleger var målløse, og det var et klasseeksempel på, hvad man kan opnå med løft i organisationer. Det var ordene.